Nu skal I møde Morten. Morten arbejder ved TrueSec, som er en cybersikkerhedsvirksomhed, der arbejder med at hjælpe andre virksomheder med at opretholde deres cybersikkerhed. Jeg tænker, at I har hørt om fake news før. Måske har I også hørt om disinformation og misinformation. Men hvorfor er det egentlig vigtigt, at I ved, hvad det betyder? Det vil Morten gøre os meget klogere på, og han vil også fortælle os om, hvorfor det i det hele taget er vigtigt, at vi alle sammen forholder os kritisk til den information, vi møder. The sharing of biased and false news has become all too common on social media. More alarming, some media outlets are true without checking facts first. Unfortunately, some members of the media use their platforms to push their own personal bias and agenda to control exactly what people think, and this is extremely dangerous to our democracy. Det synes jeg var et godt eksempel på nogle af de skræmmende ting, vi ser i samfundet i dag. Jeg hedder Morten, og jeg vil tale lidt mere i dag om misinformation, desinformation og fake news. Min baggrund for at stå her i dag er, at jeg arbejder med IT-sikkerhed. Jeg er ikke journalist, jeg har ikke forsket i det her. Jeg har ikke nogen dyb kendskab, jeg kan dokumentere omkring misinformation. Det kommer vi tilbage til, om hvorfor det er vigtigt, når vi skal snakke om kildekritik senere. Jeg vil starte med at sige det. Min interesse for det er til gengæld stor. Jeg har arbejdet med det professionelt i forbindelse med, at vi har tracket en gruppe med relation til Rusland. Det kommer vi tilbage til senere. Fake news, misinformation og desinformation er 3 forskellige ting, vi kommer til at snakke om. Helt kort kan man sige, fake news, det er folk, der gør det for profit, for kliks. Det er som regel ikke noget, de gør bevidst for at skade nogen, men man gør det for at tjene penge på det. Misinformation er mere et uheld. Som regel, hvis man deler noget, eller hvis nogen deler informationer, der ikke er rigtige, men de ved det ikke, og de har ikke nogen hensigt om at gøre det skidt. Desinformation til gengæld, det er en bevidst og ofte destruktiv handling, for at ødelægge eller mislede for eksempel en befolkning eller en særlig gruppe af mennesker. Fake news. Fake news er et område for sig selv og handler ofte om noget, man gør for profit eller for kliks. Man gør det ikke for at være destruktiv eller mislede nogen bevidst, men man gør det som regel for profit. Et godt eksempel er nogle unge mænd, som i Makedonien op til valget af Trump spredte falske informationer på internettet. De delte historier, opfandt historier. Måske ikke for at undergrave det amerikanske valg. Det havde godt nok den negative effekt, at det måske endda kunne være med til at undergrave et demokratisk valg. Men de delte det, fordi at de tjente penge på det. De fik store biler. Nogen siger, at de gjorde det, fordi de fik flotte kærester også. Men de gjorde det i hvert fald, fordi de kunne tjene penge på det. Og de havde ingen rigtig træning i det. De var ikke onde efterretningsagenter, der prøvede at gøre det. Men de havde egentlig bare fundet ud af, at hvis de delte en masse historier, så fik de en masse kliks, en masse likes, og det kunne de tjene penge på. Misinformation. Misinformation er i dag stadigvæk hyperaktuelt. En af de mere kendte eksempler er fra 1998 med Andrew Wakefield, som lavede et studie, som viste en sammenhæng mellem autisme og vacciner. Det studie er senere blevet tilbagebevist utallige gange, men i mange år troede man, og nogle folk tror stadigvæk på det, og henviser stadigvæk til det studie, på trods af det er trukket tilbage, at der er en sammenhæng mellem vacciner og autisme. Det viser, at selv lidt skadelig information, et enkelt studie, kan faktisk gøre skade mange år efter. Og da vi havde covid-19, var der stadigvæk folk, som aktivt henviste til det studie, som for mange år siden var trukket tilbage. Vi har også influencer, som får rejser. Vi ser i dag influencer, som får penge for at tage til Kina. De får betalt rejsen. Vær kritiske, når man ser de her, fordi hvem har betalt rejsen? Influencer er også meget andet end bare folk, der får rejser. Det er også produkter. Når I ser nogen derude, som normalt er nogen, I kigger, det kan være, at de bruger make-up, bageudstyr. Hvad end I nu ser, lige pludselig har de et nyt produkt, som de synes er vældig spændende. Der er lovgivning på plads om, at de faktisk skal label det her som marketing, men det er i dag ikke noget, alle folk gør, og ofte der glemmer man det lidt. Og grænsen mellem, hvad der er betalt marketing, og hvad er noget, hvor man bare har fået en gave, er nogle gange også lidt sløret. Så influencer, særligt på de sociale medier, er en kæmpe kilde til misinformation. Vi ser det ikke som en bevidst destruktiv handling, så det er ikke desinformation, men misinformationen kommer i mange afarter. Desinformationer
er den vigtigste. Det er den undergravende, den ødelæggende af tilliden, den bevidste handling, den bevidste destruktive handling. Desinformation benytter næsten altid følelser af den ene eller anden art. Det kan være voldtægter i Tyskland en nytårsaften, som bliver forstærket meget kraftigt. Det kan være falske informationer om pædofilringe og lignende. Det kan være falske informationer om involvering af verdenskendte folk i Epsteins ø. Man tager som regel et gran af sandhed, og så drejer man det kraftigt i forsøg på at få en reaktion. De her falske informationer. Desinformationen er altså bare en bevidst destruktiv handling. Indblanding i det amerikanske valg er et eksempel på det her. Vi ser også crisis actors. Den dag, hvor jeg står og snakker nu, der er der krig i Palæstina. Israel er gået derind, hvor vi ser på begge sider manipulation. Vi ser crisis actors, altså skuespillere, der kommer ind, og hvis man ser det videoklip den ene dag, kan de stå med et barn, som er omkommet i en forfærdelig hændelse. Dagen efter kan de stå som nødhjælpsarbejdere og stå og råbe, og en tredje dag kan de stå og lave noget helt nyt. Crisis actor er en ting, man skal være opmærksom på. Anonymous Sudan og deres DDoS-angreb mod en række virksomheder i Danmark var også noget, jeg selv var involveret i. Vi efterforskede flere sager, og vi hjalp nogle af de danske organisationer, som var ramt af de her DDoS-angreb. Anonymous Sudan var et eksempel på, hvordan at disinformation, her i det her tilfælde, påstår vi, fra Rusland, var med til at skabe misinformation i den danske presse. Man forsøgte at skabe en historie om, at afbrændinger af Koranen foran visse ambassader havde forårsaget en sudansk organisation til at være så sure, at de DDoS'ede danske organisationer. Hvad vi kunne bevise senere, var, at det var faktisk en russisk påvirkningsagenda. At det faktisk var en russisk påvirkningskampagne. Og her er det svære at skelne mellem, hvad er det, der er desinformation, og hvad er misinformation. Selv store danske medier er anbefalet at forsøge efter nogle af de første historier om Anonymous Sudan. Bragte historien om oprevne folk, der var sure over afbrænding af Koranen. I virkeligheden kunne det være, at der lå andre motiver bagved. Det kunne være, at det var på det tidspunkt store debatter omkring Sveriges optagelse i NATO, som man ønskede at påvirke. Det kan I selv prøve at søge efter. Udover de tre har vi også en fjerde, som jeg ser på. Det forstærker. Som regel ser vi på nettet faktisk, at de her aktører ikke behøver at opfinde deres egne nyheder. De kan tage en hændelse, der er reel, en lille hændelse, det kan være voldtægter i nytårsaften i Tyskland, og så forstærker de den kraftigt. De forstærker altid det, der giver følelser, kraftige følelser. Så man går ind og tager en enkelt sag, og så forstærker man den kraftigt. Og det er som regel noget, som er med til at polarisere samfundet. Det er ikke, man kan ikke sige, at det er den ene eller den anden side. Det er ikke hverken højre eller venstre. Alt, hvad der skaber polarisering, forstærker de. Og det kan være indvandring, det kan være viruser, det kan være demokrati. Hvad end der kan skabe splid i samfundet, kan forstærkes. Den sidste ting er kildekritik. Hvorfor står jeg her overhovedet her i dag? Hvad har jeg belæg for at sige det her? Jeg er ikke journalist, jeg har ikke forsket i det her. Jeg er IT-sikkerhedsmand. Hvad giver mig ret til at stå her? Hvis jeg nu havde sagt, at desinformation var en nedslagtning af mink, og at regeringen var ond, da de nedslagtede alle minkene, og det var bevidst, så havde jeg kunne påvirke jer, måske. Hvis jeg havde sagt, at det var misinformation, og regeringen, den danske regering, som nedslagtede minken under corona, tværtimod gjorde det, fordi de var fejlinformeret. Så grænsen mellem, hvad jeg gør bevidst, hvad jeg gør ubevidst, og det, at man måske aldrig er helt unbiased, er svært, og det vi skal overveje. Det bedste, I kan gøre, er at finde nogle medier, I stoler på. Læs jeres informationer fra flere forskellige kilder. Sørg for, at de sociale medier ikke er det eneste, I får jeres kilder fra. Er det Russia Today, der giver jeres nyhederne, eller er det DR? Hvis DR, som er offentligt støttet, er positiv over for offentlige organisationer, er de så biased? Det ved jeg ikke. Det kan I selv finde ud af. Hvad med aviserne? Hvad er Berlingeren? Hvad er Børsen? Hvad er Politikken? Hvad er BT? Er nogle af dem ude på ekstra kliks? Er nogle af dem ude på at fremme særlige politiske organisationer? Det skal I selv finde ud af. Det vigtigste er bare, at I får jeres information fra flere forskellige kilder, og så tænker på afsenderen. Hvem er de? Hvad har de belæg for det? Er de rent faktisk eksperter, eller har de bare googlet det hele og skrevet det på nogle papirer, inden de går op og står her? Det var det, jeg havde. Tak for det.